og velkommen til en ny video her på kanalen. Der er lige startet 9.36'erne op. Jeg skal ud og køre lidt kartofler fra nu her med min farfar. Så det bliver godt, det bliver spændende, håber jeg. Må se om vi kan køre, der er alligevel kommet en del vand. Men ja, det er jo let sand jo derude, så må den ikke gå. Nu kører jeg i hvert fald lige afsted, holder lige hjemme med mig selv. Ja, der må vi se, hvor længe det går med de kartofler, og så håber jeg lige, at vi får filmet lidt, så vi kan se lidt mere og få et indblik i det. Jeg har filmet lidt fra tidligere, da jeg var ude og tage lidt op eller køre lidt fra. Nu må vi se, fordi jeg tror eventuelt i dag, at det burde være, at jeg bare, det er kun med mig, der kørte fra, fordi vi holdt simpelthen og ventede alt for længe. Jamen, man kunne næsten nå det med en vogn, og ja, det kan ikke gå at holde to mand, der holder en halv time og venter på, at de kan få lidt i vognen. Det går sgu ikke. Så det prøver vi i hvert fald lige, og så må vi se, hvordan det går. Jeg ved ikke, hvordan det altid kan ske for pensionister, men nå. Jeg tænker lige på den. Vi drejer rundt her i gårdspladsen. I gårdsen. Nu kører jeg bare ud på ranken. Jeg ved ikke, om der er nogen der. Nu må vi se.
åbnet op her, og så kører jeg bare bag ved ham. Og så på et tidspunkt, så bakker han tilbage, og så kan jeg køre ind under på læs. Det er perfekt jo. Det kunne fandme ikke passe meget bedre. Ja. Fik jeg lige det første læs i vognen nu her. Kan jeg lige kravle op og se? Ja, det ser da sådan set meget fint ud. Så kører han lidt videre derhen. Hvor fanden er... Vi er næsten kommet halvvejs af marken ned, inden vi skulle tanke af. Så kan det faktisk godt være, at vi kan nå det med en vogn. Det kunne faktisk være rigtig fint. Jeg har lige været nede og læse af første gang nu her, og så skulle jeg lige hele vejen til op og vende rundt, så jeg kommer den rigtig vej fra nu. Nu har jeg lige kørt lidt ind til siden, så skal jeg lige have et læs på nu her. Det kan være, jeg lige skal flytte kameraet lidt til næste gang, for jeg tror ikke, man kan se så meget på taget, men... Ja, jeg skal lige have det lige næste gang. Jeg lige kameraet i baghovedet næste gang, så man kan se lidt. Og det passer fint lige med tre læs, eller tre gange han lige tømmer af i vognen, så er den godt fuld. Og det er lidt, selvom det er sandjord, så oppe i den ene ende, der er det lidt mere stiv jord, så jeg fedtet lidt rundt deroppe, men jeg kører lidt videre nu. Så skal jeg lige have et glas mere i vognen her. Og lidt af spor, men det gør ikke så meget. Det sker sgu noget i en fart. Det er fandme mange tons, der kommer ud på meget kort tid. Ja, så bliver det godt, når vi får åbnet lidt mere op, så man bare kan køre ved siden af og tanke af samtidig med, at vi kører. Sådan. Der er fuldt nu, så kører jeg lige hen og tipper det af. Jeg skal lige se, hvad fanden der er. Et eller andet galt med hydraulikken til, ja, til stemplet, når jeg tipper vognen op. Det er som om, når den kommer til et vist punkt, så larmer den helt vildt, og der sker ikke mere. Men nu har jeg lige prøvet at skrue lidt op for olien, sådan i hen på skærmen. Nu må jeg lige se, hvordan det hjælper. Hvis det ikke hjælper, så kan jeg prøve at skrue lidt ned og se. Bare fordi, jo højere jeg kan tippe det op, jo bedre er det i hvert fald helt klart. Bagklappen op. Den kommer der.
Så han skal altså helt op, fordi ellers så skraver den skulle lige, når man kører væk til sidst. Vi må se, hvornår den gør det der. Det er nok ved næste afdeling, der går op. Ja. Spørgsmålet, så vil den ikke mere. Den er ikke helt op der, det ved jeg. Det ved jeg. Det er altså ikke nummer 1, at jeg ikke kan tippe det der helt op. Det er da pisse irriterende. Prøv lige at tage den helt ned og så... Eller i hvert fald lige et stykke ned. Det kan være, at man lige skal have den en gang op, uden der er noget i. Den er langt fra helt op der. Svinestal her, som han lejer ud til min fars fætter, Jacques. Og den kartoffeloptager, det er en Grimme Baritron 470 Skandinavien. Jeg ved ikke, hvad det har at sige, men det er en firerækket optager, som bliver kørt af Kjell Holm fra Solvang Maskinstation. Hvis man kan se det, så er der et rotoblink om bagpå, og det er, han er god til at tænde det, når han skal have tanken af, men han er ikke så god til at slukke det. Men ja, det plejer nu at gå. Og han jo lige løfte der var toft, når det kommer ud, når jeg ikke kan se noget. Det er bare efter ham, lige nu bag ved ham, ligger jeg bare bag ved ham, og så kører jeg op på siden af ham. Og så kører jeg bare omkring... Ja, før, sidst vi kørte herude, der kørte jeg 2 km i timen, men det kan være, hvis han... Jeg skal køre lidt langsommere, end han vil gøre normalt, fordi så kan han stadigvæk tage farten af for at justere, hvor han tipper af, eller tanker af henne, eller skal sige. Hvor han fylder vognen, så det styrer han. Så kører jeg den bare ind på cruise control, fartpiloten. Det er bare at køre ind i olierækken, når han skal tanke det. Det står fandme godt her. Det er ved at være nu her, tror jeg. Jeg venter lige et gear,
lige lagt det ene rotorblink ned, så jeg er sikker på at kunne komme under. Vi snart har fået taget alle de kartofler op, som vi skal. Indtil videre har jeg kørt 7 last, men vi fylder lige en 2 tankfuld i en 8. vogn, for at lige være sikker på, at vi har taget nok op. Og så holder vi op for i dag. Og det er sådan set, det er sgu egentlig gået rigtig fint. Der var lige en lille bitte, en lille del af marken op i den anden ende, hvor det ikke lige var blevet stenstreng lagt. Jeg ved ikke, om det var fordi, det var for, ja, det var for blødt eller for våd, dengang de skulle gøre det. Så der er lige et enkelt lille halvtræk, eller sådan, der er lige et lille ligge. Men ellers har det sgu gået rigtig fint. Man har faktisk godt kunne køre alle steder, og ja, det er ikke fordi det har været blød som sådan, selvom det ellers kom meget vand. Der kom lige en ordentlig skyller i går også, men det trækker jo hurtigt væk herude. Yes, det var det for de kartofler, vi skulle have taget op i dag. Det blev til 7 læs, og så ja, et 8. læs, hvor vi lige fyldte 2 tankfulde i omkring 10 tons. Så der har vi nok cirka taget omkring 110 tons op i alt. Det var sådan lidt det, vi gik efter. Og ja, med det vil jeg så sige tak, fordi du har set med i den her video. Og så ses vi nok i en anden video. Moin!